Så godmorgen og god fredag weekend. Rigtig morgen, kom kvart over ni. Luk her. Mit morgenvideo. Uploader stadigvæk her. Så der er så på tænkt nu. Den her på tænkt. Jeg tænkte, at jeg sagde morges. Nej, ved du hvad? Nu ændrer jeg lige. Ændrer lige ned til 4 måneder, så jeg kan få 2.000 mere. Så, men så var der på tag. Det kan godt være, at de først trak de penge senere i dag. De trak dem i eftermiddag i aften. Det gør det så ikke, men det gør det så med det der gebyr. Den 9. trækker de først den 10. Det er derfor, jeg har lavet det der video, der er på tirsdag, der 5 uger til, at den går 0. Så det var først faktisk der. Tirsdag skal først slette den her, når jeg ikke betalt. Man kan slette den der om måneden. Kan jeg strege den her ud. Den anden her. Og så den 9. Den 10. der sletter den der. Der er jo stadig en gæld. Den 2. september mangler der stadig den her gebyr. Så står ikke på vej op. Så kan jeg gå til seng igen og se startsøg igen og lande. Jeg skal lige have de der videoer op. Så kan jeg lige skrive et budget. For hvis det gør det i weekenden, så gør jeg ikke nu. Jeg skal lige på min netbank også og flytte lidt resten af pengene over på min bankkonto, så jeg bruger til husholdning. Det gider jeg heller ikke nu. Så der er cola til weekenden, vi satte ind med. Så må du være med at bruge ikke det sidste penge af. Prøv at bruge pengene på mad og ikke cola. Så jeg har pålæg og andet. Og med distapøls og sådan. Og så tænker jeg, så jeg lidt pålæg og brød, masser af brød. Helt proppe brød, også brød her i. Så jeg har brød til næste 3 uger eller så. Så spiser bare ud af det der brød, eller hvad man bruger nogen penge. Så det går så ikke til så lige lidt af, hvad jeg køber af imod mærket. Jeg har en lille smule kontanter med på. Jeg skal en køb rulle på og lave en lille små ting hele tiden. Og 6 køkkenruller tilbage, hvorfor er det ikke brug af dem? Jeg har jo lommelæbler og toiletpapir og sådan noget. Og 6 køkkenruller tilbage. Kan ikke gøre sådan noget med en hånd. Jeg kan lige tage det ud. Så der er så mange dage her. 6 kømåler, plus at vi tager en frem. Så de holder på 4 dage, der tager lidt papir her. Og så kømåler. Ja, de holder 3 dage. Det er jo til, må vente til min YouTube-penge kommer den 25. Så hvis jeg holder 3 dage, det er jo 7, 14, 21. Så må vi spare lidt på dem. Jeg har masser af de der lommeletter.
hvor Pusnæs, jeg har to poser lommeletter. Og masser af de der, der er en lille smule køkkenrulle her, så lad være med at købe mig ikke køkkenrulle nu. Der er tre poser, fire poser lommeletter her. Jeg købte jo 5.000 af dem, altså. Så det er bare at bruge løs. Lad nu være, fordi der er lommeletter over det hele. Så der står fire poser her, så mangler ikke papir, hvad jeg på til at pusse næste par måneder. Så.